rigtig store regler. De bliver fuldt ind. Ej, hvor er det bra, mand. Og kun når vi laver sådan batteri, så det var fint, ja. Ja, jeg ved godt, hvor der var den der støtte, som det i foran der. Ja, den var støtte stykker. Ja. Ja. Det var sådan nogen, der på den. Jeg tror, at den kan næsten ikke blive sig selv i stykker. Så er jeg faktisk sådan godt med ham, det er bare. Ja, hvor du sætter den på en palle, og så drejer pallen rundt eller noget. Ja, ja. Det er genialt, dem der. I hvert fald, det vi har lavet her. Men den der omkring, det kører bedre end den midterste. Ja, jeg tror, det er fordi, det er kun tur nu. Og nu har jeg faktisk gøre. Ja, jeg skal køre rigtig rundt, og så... Og en lyst til at synge julesangen. Det var for noget. Det er det. Og meget længe den anden. Jeg synes bare, jeg har set den. Jeg har Michael på den. Han kalder i hvert fald. Men den har også gået 3 gange nu. Ja,